Hej alle sammen. Jeg vil egentlig bare filme et haul for Stor Hestedag, fordi jeg har været til Stor Hestedag. Og måske har en af jer skrevet i kommentaren, hvis I har lyst. Men lad os endelig gerne komme i gang med haulen. Den første ting, jeg egentlig vil vise jer, det var den her Cavaleria t-shirt. Og det er faktisk en stævntrøje, fordi den er hvid af farve. Og den er også en pink, så det passer rigtig godt til mine rødbukser. Men næste ting, det er det her cover, som er speciallavet med Chivago og mig og Bumble og Prins. Og så sidste ting, som I nok måske har lagt mærke til, det er det her underlag. Det her grønne som jeg havde glemt at fjerne på billedet, men det tænker jeg er okay. Og det passer mega godt til Prins. Men jeg er bare virkelig glad for tingene, og jeg håber, I nu mit hår. Farvel!